Mine damer og herrer, det er blevet tid til god natmad. Oh. Ja, Martin, og det, der sker, imens vi får kørt køkkenet frem her, det er, at vi lige skal smide vores overtøj, og så skal vi simpelthen til at rulle ærmerne op, som man siger. Man siger vel nærmere smøre et køkken, ikke? Fordi man skal smøre ærmerne op, ja. Når jeg taler smøge. Smøge ærmerne op, siger man. Fordi når jeg taler om mad og strøm, så kommer det til at foregå på en lidt anderledes måde. Det er jo fredag aften, og folk vil gerne underholdes. Så nu får Martin og jeg påført to strømarmbånd, som høvler strøm igennem vores arme, imens vi om et øjeblik skal lave din livret. Og Martin, disse armbånd bliver brugt til at opdrætte hunde med, når man er det ikke rigtigt? Jo. Og jeg kan sige, det er fuldstændig ulovligt i Danmark at bruge dem her på dyr, men ikke på mennesker. Så derfor kaster vi os ned i forsøget. Og Martin, da vi ringede og spurgte, om du kunne tænke dig at være med på den her spøg, så sagde du så ja, der skal være en læge til stede. Prøv, jeg sagde nej i en halv time. Jeg kan godt love det for. Det gør jeg, det nægter jeg simpelthen, for jeg er så bange for strøm. Ja. Jeg binder lige den her først. Og jeg kan sige til kære seere og til jer her i studiet, at hverken Martin eller jeg har prøvet at få strøm igennem os via disse armbånd før. Jeg har engang løbet et strømhegn, som hang i den her højde. Jeg løb ned ad en bakke, det er rigtigt. Det er den eneste gang, jeg har prøvet et strømhegn, og der fik jeg det i munden, mens jeg løb ned. Så blev det en det er rigtigt. Ja. Så det var ikke strømmen, sådan, så der gjorde ondt. Det var mere, at jeg løb ind i noget. Ja, i noget, et hegnspæl. Og jeg vil sige, du har bedt om, at der skulle være en læge til stede. Ja, altså, er der en læge til stede i studiet? Det er der så desværre ikke. Så skal jeg så høre, at der er det næstbedste, en dyrlæge til stede i studiet. Ja, der sidder en dyrlæge derovre, min dame og herre. Hvad hedder du? Rikke. Og det er Rikke Heitmann, korrekt? Tak fordi du vil komme, Rikke. Du er kommet som publikum, og heldigvis tak fordi, at du også er uddannet dyrlæge. Rikke, det er jo forbudt, at bruge de her armbånd på dyr i Danmark, korrekt? Ja. Og det er jo fordi, det gør pisseondt, for at være helt ærlig, ikke? Jo. Nej. Er det rigtigt? Ja. Og er der nogle problemer, når man får strøm igennem sig i forhold til noget hjertemæssigt? Altså, men pacemaker, det er dumt at have, ikke? Jo. Martin, har du pacemaker? Ja, nej, ikke nu. Super. Har du hjerteproblemer? Det kan jeg hurtigt få. Okay, godt. Ved siden af Rikke, som overvåger forsøget her, kan man sige, der sidder Ole og Michael fra redaktionen. Og de styrer via deres remote controls, de sidder med i hånden her, hvornår vi skal have strøm, og hvor meget strøm vi skal have, når vi nu skal lave din yndlingsret, som er wiener schnitzel. Er det ikke korrekt? Ja, wiener schnitzel, sådan plejer jeg at sige det. Og Martin, det der sker nu, og jeg er seriøst ved at skide i bukserne, det kan jeg lige så godt sige. Jo, er du ikke bange? Jo! Men det er ikke sikkert, at jeg får strøm. Det kan være, at det kun er dig, der... Jeg bliver nærmest svimmel nu. Martin, det der sker... Vi kan godt besvime, hvis det er, det går galt. Eller hvis det går godt. Vi skal igennem det her, men for at se, om armbåndene virker, så trykker vi ikke endnu. Nej. Men så beder vi... Når jeg har talt ned, skal vi tælle ned på 3, 2, 1. Ah! Nej, vi tæller det ikke nu. Vi tæller ned på 3, 2, 1. Og på nu, der får de lov til at give os hver et strøm. Er du med på den? Nej. Okay, 3, 2, 1 nu. For helvede! For helvede! Jamen Martin, vi har fundet ud af, at det virker. Og derfor er det nu blevet tid til, at vi skal lave din livret wiener schnitzel. Wiener schnitzel. Og hvordan er det med en schnitzel? Hvordan er det med tilbereder en schnitzel? En schnitzel er vigtigt, at man banker den rigtig godt ud. Skal vi bare arbejde? Nu tager du et stykke svinekød. Ja, wiener. Så tager jeg hammeren, og så slår jeg meget fint. Så slår man hammeren, og så har man så en schnitzel. Så skal man lave en panering. Ja. Anders, hvad gør man panering for mig? Min mor har altid lært mig, at man skal, man skal huske ordet mere. Mer, mel, æg, rasp i den. Vi har ikke noget mel. Nej. Men vi har æg først, siger du. Ja, lad os prøve at klæde nogle æg ud. Og hvor mange æg bruger man, Martin? Man bruger lige så mange, du har lyst til. Ja. Og dem skal jeg så pisse rundt, siger du. Du skal bare gøre det hele. Du pisker rundt. Ja, jeg pisker rundt. Og så skal vi så... jeg er bange for, jeg får også. Men jeg skal også lave mad, jo. Ja. Mel, æg, rasp. Og så raspen. Og så hælder med det. Man hælder rasp. Prøv at putte rasp op der. Man hælder rasp heroppe. Kom så, Anders. Martin, du skal lave to. Vi slår på den. Jeg er bange for, at det også skal slå.
Mel, æg, rasp i æg, og så rasp, se her. Hvad er det for en måde at servere på? Hvor skal jeg? Det ligner lort. Pas på, det glider. Og æg hernede, vil jeg lige sige. Hvor skal ærterne hen? Vi er færdige. Nej, det er vi ikke. Nej. og Marcia, jeg vil godt bede dig om at prøve at lave en enig vis, hvordan man laver en enig. Ja, det kan jeg jo godt gøre. Der sker jo ikke noget ved det. Der sker ikke noget ved det. Så jeg tror, jeg gør det nu. Ja. Er det simpelthen nu. Jeg tager den, og det gør jeg nu. Og det bliver fint fjernsyn, det er jeg sikker på. Ja. Prøv at lade være med at gøre det. Nej, jeg tør fandme ikke. Bare sig det. Sådan arrangerer man. Det er super flot. Den hænger på kanten. Vi kommer ikke rigtig længere her, så vi er selvfølgelig ligesom i det rigtige madfjernsyn, snydt en smule, og vi har lavet de her to snitsler på forhånd. Og Martin, det, mens vi skal her, det er, at så skal man jo anrette den. Og det, der er en god ting i en snitsel, det er det sure og det søde og det... Og for satan! Og hvad hedder det? Derfor skal man jo have... Prøv at give mig skål med ærter. Hvad hedder det? Ja, du kan anrette ærter. Ja, det kan jeg godt. Prøv at høre. Det, man skal have her, det er, at vi lægger citron op på, og Martin, så vil jeg meget gerne bede dig om at tage den benfri Nej, det er... i den lækre ståldåse, tage den en benfri sild op og anrette det over, fordi det er jo det, der er helt kunst med en vinersnitzel. Ja. Det er jo en flotte lille ting, der ligger. Så kan jeg give dig peberrod bagefter. Du skal give mig peberrod, men jeg er bange for det med tæn. Nej, det er ikke tæn. Jeg er så bange for det. Der sker ikke en pind. Nej, der sker ikke en skid. Nej, der sker ikke. Du må ikke gøre det igen. Nej, det er bare... For satan! Få nu den sild. Det er ikke grimt. Det er ikke nogen dårlig anretning. Og jeg tager lige noget, der ikke er strømførte. Det er æggeskaller. Og så gør vi sådan her, for det er katter, for det er strøm væk. Og så... wow! Så skal man jo have peberrod på. Det ikke være bange, Anders. Det er totalt ubarligt. Ej, det er flot. Det er altså en perfekt henretning. Men så skal vi jo prøve makabers, ikke? Makabers, det tror jeg nok. Sådan der. Værsgo. Sådan der. Jeg tror, jeg ser makabers ud. Og sådan der laver man en vinersnitzel, mine damer og herrer. Martin, er du ikke sød? Tusind tak for hjælpen, Martin. Ja, vi er færdige. Tusind tak for hjælpen. Tak for det. Vi ses lige. Vi er så færdige. Fundøj! Fundøj! Fundøj!